Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 18. december i dag. Maja var ikke længere i den hvide grotte. Hun stod i et snedækket landskab med grantræer hele vejen rundt om den lysning, hun stod i. Sneen glitrede, og hun så ned af sig selv. Hendes tær var stadig bare, men neddelen var som ny. Pludselig knitrede sneen, og hun så hurtigt op. Foran hende stod en slank kvinde, iklædt samme tøj som Majas, bare lidt større. Isblå øjne så blidt på Maja. Enkelte rynker om øjnene og munden fortalte om hendes alder, og det hvide hår fik hende til at se ældre ud, end hun var. Men Maja vidste godt, at hun var meget yngre. Mor, viskede hun, og kvinden nikkede. I få skridt var Maja hen ved hende og knugede hende ind til sig. Majas mor krammede tilbage og bøjede knæene, så hun kunne se sin datter ind i øjnene. Mor, er du her i virkeligheden? Spurgte Maja stille, og kvinden rystede på hovedet. Dette er blot en drøm. Da hun talte, kom stemmen alle steder fra, og Maja så forvirret på hende. Hun havde ikke bevæget munden. Dette er det sidste vidnesbyrd om, at jeg var i verden. Indkapslet i et snifnuk hængt på vinterens træ, som du nok ved. Hendes stemme rungede imellem træerne. Maja havde så mange spørgsmål, at hun ikke vidste, hvad der skulle komme først. Så besluttede hun sig. Hvis det her er din verden, spurgte hun tøvende. Kan jeg så få mit navn at vide? Kvinden så forbavset på hende. Kan du ikke huske dit navn? De så hinanden af øjnene, og før Maja havde set sig om, fortalte hun alt, hvad hun huskede. Hvordan hun var gået igennem en snestorm, uden nogen erindring om, hvem hun var, hvor hun var, havde mødt et hvidt grantræ, en dreng, en hund og en dreng til. Imens hun fortalte, ændrede hendes mor ansigtsudtryk. Bekymret, nervøs, forvirret, gik i en blid overgang til hinanden. Maja fortalte om, hvordan hun havde fået navnet Maja, og hvordan hun ikke kunne høre, når nogen prøvede at fortælle hende hendes navn. En vind, der snestorm eller ulves hylen afbrød det. Kvinden virkede, som om hun vidste en masse, som hun ikke ville fortælle. Da Maja endelig var færdig, så hendes mor tænksomt ned i jorden. Hvis du har glemt alt, stemmen var ikke helt så højlydt som før, bliver jeg nødt til at vise dig det hele fra start. Før Maja nåede at undre sig over hendes ordvalg, ændrede hele stedet sig. Det var ikke længere hvidt og koldt. I stedet var det grønne mos under Majas tær blødt, og en besynderlig lugt, hun aldrig havde lugtet før, fyldte skoven. For det var en skov. Så meget kunne hun se. Men nogle underlige gevækster, som Maja genkendte som blade, hang på hver gren i de klareste grønne farver. Hendes mor stod pludselig ved siden af hende. I sommeren, da jeg var ung, kom dronningen til mig. Luften bølgede, to skikkelser dukkede op. Den ene så Maja i lang tid på. Håret var brunt, øjnene grønne og ingen rynker var der i syne. Men Maja genkendte hende som sin mor, på de store øjne og det aflange hoved, hun selv havde arvet. Hun sad på en væltet træstamme og ægede forsigtigt barken. Den anden blev hun overvældet af. Det var en høj kvinde med en glitrende hvid kjole, der gik til jorden, og med et grønt slør, der trak sig over jorden efter hende. De røde ærmer var lange og hvide. Det var en rank kvinde med ubestemmelig alder og langt lyst hår, hvor der udgik et gyldent lys, der næsten blændede Maja, når hun så på hende. På hovedet bar hun en høj spids krone af krystaller, der lyste grønt. Min kæreste, dronningens stemme, var myndig og blid på samme tid. Jeg har hørt ulykken. Dit træ er væltet, knækket af stormens barske klør. Jeg bringer dig en sørgelig nyhed. Ekkebiv, vores kære vinterhjælper, er gået bort og er kun tilbage på vinterens træ. Da er processionen ledig. Jeg vil afholde en prøve, og jeg vil regne med at se dig der. Med de ord vendte hun sig om og gik. Maja så forvirret på sin mor, der med et smil forklarede. Ekkebiv var den gamle vinterånd. Hun gik bort i løbet af vinteren. Vi skovørner lever trods alt ikke evigt, sagde hun med et smil. Dronningen kom til mig og spurgte, om jeg ville overtage hendes rolle. I løbet af sommeren var der kommet en voldsom storm, der havde knækket mit træ, så jeg var blevet hjemløs. Jeg bestod prøven med glans og blev udlært til vinterhjælper af selve dronningen. Fortidsmor sad stadig på den væltede træstamme. Men mor, sagde Maja tøvende, hvorfor er du inde i et snifnuk? Er du stadig et sted ude i verden? Kan jeg finde dig? Kan jeg få dig ud? Hendes mors smil gled lidt ned, og hun sundede i jorden. Så snart man er udlært som vinterhjælper, kommer man ind i vinterens grotte. Man forvandler en del af sig selv til et snifnuk, som man for altid vil huske
tidens vinterhjælper. Så når man dør, er man stadig her under hele livet, bliver minderne ved med at komme tilbage til snifnukket. Maja stirrede skræmt på hende. Så du, sagde hun, men fuldførte ikke sætningen. Du ville ikke kunne finde mig uden for dette snifnuk, sagde hendes mor sørgmodigt. Tårerne kryb op i Majas øjne. Hun tørrede dem væk med en hisse bevægelse med håndryggen. Hvordan skete det? Spurgte hun, og hendes mor slog ud med hånden. Mindet forvrængede sig, og langsomt dukkede et nyt op. I stedet for den grønne skov med kvidrende fugle og blødt mos, faldt bladene af træerne, jorden blev kold og hård, dækket af hvidt. Maja gøs og slog armene om sig for at holde den bidende kulde ud, som hun opdagede ikke var der. Forbavset lagde hun mærke til, at hun var lige så varm som i skoven. Igen stod hendes mor ved siden af hende i en halvgennemsigtig udgave af sig selv. Foran hende gik hendes mor. Hun smilede og sang, mens hun kastede sne ud af sin lille stråkurv. Når det landede, bredte det sig og efterlod ikke det mindste græs fremme. Hendes mor havde fået hvidt hår, isblå øjne og det samme tøj, som Maja havde på. Men pludselig rungede et hyl igennem skoven. Maja mærkede rædslen i sig og så sig til alle sider. Hendes mor, i mindet, så sig forvirret omkring og begyndte at løbe. Ulvenes hyl blev højere, og nu kunne Maja også høre sneens knitrende rytme. Der var mindst 20 forskellige trin. Hendes halvgennemsigtige mor slog ud med hånden, og de fløj efter fortidsmor 30 cm over jorden. Men ulvene var hurtigere. Så hurtigt som en stormvind havde de omringet fortidsmor. Hun så sig frygtsom omkring. Kurven havde hun smidt under flugten, og hun så underligt sårbar ud uden. En mand trådte frem, men det vidste Maja kun, fordi hun hørte sneen knitre. Han skjulte sig i skyggerne, så Maja ikke kunne se ham. Han råbte et ord, som Maja ikke kunne forstå, og ulven sprang på hendes mor. Med et skrig lukkede hun øjnene i en refleks. Da hun åbnede dem igen, stod hun i den sneklædte lysning. Tårerne løb ud af hendes øjne, og hun faldt på knæ. Hendes mor satte sig på knæ ved siden af hende og lagde armene om Majas lille rystende krop. Hun græd, til der ikke var flere tårer, og hun kunne ikke få vejret. Hendes mor så hende direkte i øjnene. Jeg kan ikke have dig herinde i meget længere tid, før du ville være spærret inde. Derfor må du være stille og lytte, sagde hun alvorligt, og Maja nikkede. Dit navn er Lejska. Maja stirrede overvældet og skræmt på hende. Men så blev alt væk og udsværet, og hun prøvede at kalde, men hendes mor svarede ikke, og hvor var hun egentlig? Hun var faret vild. Helt væk, helt væk. Gispende satte Maja sig op og så sig omkring, hivende efter vejret. Rejtin sprang op og så forskrækket på hende. Så sprang han hende om halsen i et stort knus. Det var 18. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.skov.dk.